Ja, sådan her laver man en træer. Først tager du den her, så tager du de her to, så lægger du en der, så tager du den der. Så tager du toppen og tager her, og så tager du den ovenpå. Ja. Var det det, Gustav? Så. Sådan der. Og det var du dygtig til. Okay, og den hedder 3, 6, 3. Jeg zoomer lige ind på timeren, hva'? Sådan. Okay. Så kan man... Sidste gang. Bam. Upti. Så kan man komme ind i badeland med en timer. Badetimer. Oh. Okay, Simon. Gustav, var det det?